voksne, både som barn og som voksen. Og min far og jeg, vi er meget glade for at kunne støtte op om det her vigtige arrangement. Det er vigtigt, at systemet og dermed politikerne, de indrømmer de fejl, som der er blevet påført Godhavnsdrengene og min far. Hvis de ikke kan formå at give jer en velfortjent undskyldning, så kan de blive ved med at fejle på mange områder. For der bliver stadigvæk fejlplaceret både børn og voksne flere steder i systemet. Jeg vil godt have lov til at læse prologen i den bog, jeg har skrevet, om min fars møde med systemet som barn og som voksen. Min far, Kurt Willy Slein Christiansen, var en måned gammel, da han blev placeret på et spædbørnehjem i Åbyhøj i Aarhus. Han blev efterfølgende anbragt på flere andre institutioner og var i 9 år fejlplaceret på såvel åndssvageanstalter som et sinkehjem. Det viste sig, at han var ørebarn, og som følge heraf havde han ikke noget sprog. Men da han endelig som 16-årig ved hjælp af en IQ-test slap ud af systemet, kom han i lære som tømrer og snedker og klarede sig fantastisk. I det lange seje træk på små 40 år var han sin egen lykkesmed. Livet smilede til ham, og han nåede at udføre meget tømmerarbejde, blandt andet bygge hus i Schweiz, samt drive sit eget firma. Han blev desværre udsat for en arbejdsulykke som 55-årig, og kom helt uforskyldt ind i systemet igen. Her blev han uden at være smertedækket sat ind i alle mulige ligegyldige arbejdsprøvninger og jobkurser, som han i den grad var overkvalificeret til. Til sidst kunne han ikke klare det mere. Han forsøgte selvmord flere gange og blev med mellemrum indlagt på lukkede psykiatriske afdelinger. I dag er han maniodepressiv. Er min fars historie bare en enlig svale? Nej, det er den ikke. Den er en blandt mange, men historien er vigtig at få fortalt, fordi der er så mange paralleller mellem den måde, man fejlplacerede børn og voksne på i 40'erne og 50'erne, og den måde, det bliver gjort på i dag. Hvis samfundet ikke snart får øjnene op og giver sig tid til helt fra begyndelsen at lægge menneskeværdige planer for det enkelte individ, der af forskellige grunde er kommet i klemme i systemet, vil det vedblive at fejle. Ikke kun med menneskelige, men også med økonomiske tragedier for den enkelte til følge. Det er mit ønske, at denne historie kan bidrage til at skubbe i den rigtige retning, som min far, han ikke har levet forgæves. Disse overgreb, som systemets håndlanger har påført jer, stopper jo ikke ved det. Det har i hvert fald for mit vedkommende haft stor indvirkning på mit liv som søn til et så forsømt barn som min far, og store konsekvenser for mit liv også. Min far, han har ikke haft en familie at kunne spejle sig i og videreføre til sit eget liv, men han har gjort det så godt han kunne, under de forudsætninger, som han havde. Min barndom er afspejlet i skyggen af min fars. Jeg kan derfor kende mange af tingene og de følelser samt ar, som I har på sjælen, som systemet har påført jer. Jeg kan dog kun forestille mig, hvordan det må være ikke at have en familie. Ligge om natten i den store sovesal, alene i verden, alene med frygten for overlevelse dagen efter og dagen efter igen, uden nogen at støtte sig op af, uden nogen til at sige, du skal nok klare det, mit barn. Ingen til at trøste en, når man er ked af det. Ingen omsorg og kærlighed fra forældre. De ting har jeg haft, og har stadigvæk den kærlighed fra mine forældre, selvom min opdragelse har været barsk på andre områder. Min far har på grund af sin barndom ikke kunne vise følelser, anerkendelse og kærlighed. Alt det forstår jeg nu. Det er de frustrationer og kærlighed til min far, som har været mit kraftværk til at skrive denne her bog. Og tro mig, det godstog, som vokser i mig nu, på grund af hans oplevelser, det kan ikke stoppes, før jeg har nået mit mål. Som jeg sagde til de ansatte på den psykiatriske afdeling, da de vil ikke lade mig tage min far med på en køretur. I passer på min far, fordi I får penge for det. Jeg passer på ham, fordi det er min far. Og så kørte vi en tur. Nu vil jeg gerne overdrage ordet til min far, Kurt Willy Slein Christiansen, som har et par ord, han gerne vil sige til jer. Jeg vil godt sige nogle ord. Jeg er kommet her i dag for at støtte op omkring jer. Jeg synes, at politikerne, de løber fra deres ansvar. De siger altid, det er kommunerne, der har ansvaret. Og så har de nemlig deres ryg fri.
Jeg mener, at det er staten, der har haft et stort ansvar med de mange børn, der er blevet misrøgtet. Mange af os har store ar på sjælen. Vi fik ingen omsorg. Og kærlighed. Vi fik tørre tæsk og måtte klare os selv. For mit vedkommende har jeg altid haft svært ved at stole på mennesker. Jeg har også været meget dårlig til at vise mine følelser for andre, selvom jeg tror, at mange af mine børnehjemsbrødre og søstre kan genkende dette. Men vi må jo videre her i livet og se fremad. Og håbe, at systemet vedkender deres fejl. Og de tager lære af dem, som min søn Bjørn siger, det var ikke i orden, at vi blev behandlet, som vi gjorde. Vi burde få en anerkendelse og en undskyldning, som vi er vores ret til. Min far og jeg, vi vil gerne takke Godhavnsdrengene, da deres historie har inspireret mig til at skrive bogen, samt Erik Clausen og mange andre for inspiration samt støtte i hele det her bogprojekt. Forlaget Indblik har tilbudt, at man kan købe bogen i dag, En redningskrans af bly, som først udkommer den 16. april til særpris. Så de kan godt se vigtigheden i, at de her historier de kommer frem i lyset. Jeg synes, vi skal give Godhavnsdrengene en velfortjent hånd for at kæmpe for deres rettigheder og dermed for et bedre samfund, som jo ikke engang for alle er til gavn for os alle sammen.